Ja. Vi har simpelthen spist derinde, siddende på dørken, altså på gulvet, i Nordsjælland. Det er sådan en særlig foretægelse. Hvem er det, der har opfundet den her trappe? Hvorfor skal de sidde så tæt? Det er jo det, mine gæster de kalder for helvedestrappen. De pusser og pusser i en uendelighed dernede. Det siges, at vi bruger 200 liter brasse om året til alt det messing, der er ombord i skibet. Så nu skal man sig selv gå under her og spule de her afløb for 30 år siden. Og nu står man her med sin første fødder også, og sin kone. Hvor er det? Det duftes der. Titit. I foråret 2007 har kongeskibet Dannebrog tjent som sejlende slot for den danske kongefamilie i 75 år. Og i denne film vil vi med Hendes Majestæt Dronningen som hovedfortæller både se tilbage i tiden og opleve, hvordan hverdagen er ombord nu om dage. Sommeren 2006 bød blandt andet på et helt specielt togt til Grækenland for regentparret, og prins Christian var for første gang ude at sejle, da kronprinsparret besøgte Bornholm. Det nuværende kongeskibs forgænger hed også Dannebrog. Det var en hjuldamper, der blev taget i brug af Christian den 9., kendt som Europas svigerfar, i 1880. Dronningens farfar, Christian den 10., var den sidste, der benyttede hjuldamperen. Det omkring 1930 var det blevet så forældet, at man besluttede, at man skulle have et nyt kongeskib. Og så byggede man det nuværende Dannebrog. Og det skulle være lidt større end det gamle. Der skulle være plads. Der skulle være plads til, at den kongelige familie kunne bo ombord, men der skulle også være plads til gæster, og der skulle være plads til, at man kunne have gæster ombord, når man lå i havnen rundt omkring. 10. oktober 1931 kunne Christian den 10. og dronning Alexandrine ankomme til Holmen i Chalup til stabelafløbningen for det nye kongeskib. Den bestemte konge var ikke helt tilfreds med den røde løber, men ellers forløb alt planmæssigt. Jeg tror gerne, man ville have en god opgave for Orlogsværftet. Det er der, det er bygget. Det gamle var bygget på BRV, men den er bygget på Orlogsværftet. Og dronning Alexandrine er gudmor til skibet. De krav, der blev sat, dengang man konstruerede skibet, var, at det skulle have en sådan størrelse, at det sikkert kunne sejle til Grønland og Færøerne, og det skulle være tilpas sødygtigt til at kunne klare forholdene ude i Atlanten. Samtidig så måtte det heller ikke være større, end at det kunne komme ind i de fleste danske provinshavne. Længden blev knap 80 meter, og så var Dannebrog ellers klar til at sejle ud af Københavns Havn for første gang. Til Christian den 10. tilfredshed var det et utroligt smukt og sødygtigt skib. Jeg ved, han var meget begejstret for skibet. Da han var ude på den første tur med Dannebrog, der sagde han, at jeg vil aldrig i land igen. Dannebrogs første møde med forholdene i Atlanterhavet var i sommeren 1936, da kongeparret sejlede med til Færøerne og Island. Og selvom det blev noget af en vippetur, bestod det nye kongeskib med bravur. Hele vinteren ligger kongeskibet på flådestation Frederikshavn, hvor det repareres og vedligeholdes. Besætningen består af en fast stab på 17 mand, samt af skibets chef, jagtkaptajnen. De andre, de 35 værnepligtige, vi har, de er helt nye hver eneste år. De skal uddannes helt fra bunden. Vi har været der i 3 måneder efterhånden, og så har man allerede lært alle sammen at kende. Og det er jo sådan en stor efterskole, bare uden piger, stort set. Så jeg glæder mig utrolig meget til at komme afsted. Når vi har gennemført uddannelsen og melder klar til dronningen, så venter der en særdeles hektisk sæson. Det er vigtigt, at alle ved, hvad de skal gøre, hvis der skulle opstå en nødsituation. Derfor afholdes der en række redningsøvelser, inden besætningen er klar til at tage de kongelige ombord. Også jagtkaptajnen må en tur i det kolde vand.
Det var godt nok. Efter endt uddannelse kan besætningen give sig ud på årets første sejltur til hovedstaden. Om sommeren har Dannebrog sin faste base ved Bøj 1 i Københavns Havn. Og regentparets første officielle ombordstigning i april eller maj følger en række faste traditioner. Men der er også plads til improvisationer, som når den kongelige hund pludselig er blevet væk. Den dukker der op igen, og så kan ceremonielet fortsætte. Vi kommer til toldbåden, der ligger den store kongesalup, og vi bliver så sejlet ud til skibet, og imens skyder Sixtus salut 27 skud, fordi kongens flaget er sat på store motorbåd. Og når vi så kommer ombord på skibet, så bliver kongeflaget hejst, og når kongeflaget kommer op, så hilses der med salut, og det er 27 skud igen. Så noget af en ære at være ombord. Første gang, vi havde dronningen og prinsen ombord, det var lidt specielt der, da de gik forbi en på dækket. Man var sådan lidt en klump i halsen. Årets første officielle tur bringer traditionen tro regentparet gennem Øresund til Helsingør. Og fra Kronborg hilses dronningen igen med 27 skud. Helsingør siger dronningen og prinsgemalen tak for turen og går i land igen. For sommerens rigtige togt indledes for regentparets vedkommende først nogle uger senere, når de støder til Dannebrog betydeligt længere sydpå. Hvor ligger bagbord 20? Og midtskibs. Midtskibs. Dannebrog går i jagt. Det er chefen med en kort orientering. Vi har nu gennemført den første officielle handling. Det er mit indtryk, at alt er gået godt. Majestaten var især imponeret over paraderingsrullen inde i København. Og jeg vil gerne sige en stor tak til hele besætningen. Og hvis det fortsætter sådan hele sæsonen, så får vi en rigtig god sæson og et godt samarbejde. Well done til jer alle sammen. Slut pointering. Når de værnepligtige udvælges til Dannebrog, skal der være nogen imellem, der har en uddannelse med hjemmefra, så de kan fungere som for eksempel kok, bager eller i maskinrummet. Vi har to hovedmotorer, to alfa-diesel. De leverer hver 870 heste, hvad det svarer til 13,5 knop, når vi sejler max. Og det svarer til ca. 25 km i timen. Så når vi skal lidt langt, så tager det lang tid. Så har vi tre hjælpehakker, hjælpemotorer. Scania, som laver strøm til skibet. Vi kører selvfølgelig ikke med alle tre på én gang, det er sådan lidt, så vi har egentlig backup altid. Når vi så går over vores runderingsvagter, så skal vi selvfølgelig holde øje med de fem motorer alt i alt. Vi skal tjekke olie, vi skal sørge for, at det hele er, som det skal være. Ja, vi skal sådan set sørge for, at det hele ikke kører max og spiller max, som vi siger. Så alle er happy. Det kan vi godt lige at bruge det udtryk. Det er jo en del af det er skibs sjæl, det er meget gammelt. Og det kan man jo fornemme, det er derfor, at man træder ombord på det, og det bliver løbende opdateret. Så det kan godt være, at det ser klassisk ud udefra, men det er meget, meget moderne indeni. Det har nogle gode moderne maskiner. Har selvfølgelig alt, hvad der hedder navigationsanlæg af seneste karat. På turen til Middelhavet skal Dannebrog gennem Kielerkanalen, og her kommer der tidligt om morgenen tysk los ombord. We have to go a little bit between the red one and the key.
Det er en stor oplevelse for de fleste, hvis man ikke har sejlet dernede før. Man skal ind i slusen i begge ender, og så selve de 8 timers kanalsejlads, der er dernede. Og man møder mange spændende ting, når man sejler ned igennem Kielerkanalen. Der er et sted lige nede ved Rendsborg, der er der en lille restaurant, som har specialiseret sig i at spille nationalmelodier. Og han får så at vide af lodserne på forhånd, hvilke skibe der kommer, og så er det en tradition, at når det pågældende skib kommer forbi, så spiller de nationalsange. Det gør det jo også fra Dannebrog, når vi kommer igennem derned, og så besvarer vi deres hilsen til os med at lege besætningen op, og vi hilser pænt på dem fra broen. Inden kongeskibet når ud i åbent hav i Atlanterhavet, skal alle løse genstande ombord suges fast, og kronen, der sidder forrest på bovsprydet, bringes i sikkerhed, så den ikke går i stykker, hvis det bliver hårdt vejr. Det er sådan noget med at sikkerhedsline på og kravle ud, og så nærmest kaste sig ud over kanten, og så ramme en kæde, der går dernede fra, og så prøve så man kan få fodfæste der, og så holde sig fast med en hånd, og så skrue den løs med den anden. Lidt ubehageligt første gang. Hvis vi kommer ud i rigtig dårligt vejr, hvad vi gør en gang imellem, så er det sådan, at skibet er bygget på den måde, der har et sejlskibsskrog. Og det vil sige, at det er rimelig levende. Og de værnepligtige, de bor helt ude foran. Og det er faktisk det, der vipper allermest. Så det hænder jo, at de bliver ret voldsomt søsyge. Så hvis det er rigtig galt, så giver vi dem nogle gange tilladelse til, at de kan komme ned og sove nede i den kongelige spisesalon. Fordi det er nede i midtskib, så der er det sådan lidt mere fredeligt og roligt. Og Dannebrog må da også gennem en kraftig søgang i Biscayen, inden det når til Middelhavet, hvor dronningen skal støde til. Prins Henrik er allerede ombord. Ej, du er klam. Ej, det er ikke ud. Vi havde skulle lave prinsens morgensuppe hver morgen, så får han sådan en lille kålsuppe. Og den har vi lige lavet, og vi har sat den på køl, og selvfølgelig ikke lige taget højde for, at vi fik lidt søgang. Så da vi kom næste morgen, så var der kålsuppe ude på hele dørken, og det var røget ned af køleskabet, og det var forfærdeligt. Det tog os næsten en time ud op. Så det var begrænset mængder sjov. Min far holdt ganske kolossalt meget af skib. Han elskede det skib. Når man er på Dannebrog, så er der en del fotos og billeder af min morfar, som vi var sømand og søofficer, helt inde i hjertet. Han havde jo en kæmpe forkærlighed for havet som sådan, men selvfølgelig for danske marines skibe. Og derfor blev Dannebrog en naturlig del af ham også, så han er her et eller andet sted, kan man sige. I maj 1935 blev den senere kong Frederik den 9. gift i Stockholm med svenske prinsesse Ingrid. Og en af Dannebrogs første store officielle opgaver var at bringe de nygifte til København. Jeg tror nok oprindeligt var det tanken, at Christiantine og dronning Alexandrine skulle være sejlet hjem med skibet, og mine forældre være kørt med toget. Men så tror jeg nok, at min far fik min mor til at gå til at bede, om ikke det kunne blive Dannebrog. Så sagde Ingrid til min far, om vi ikke kunne få Dannebrog sejlet med det. Og gik han med til det. Så måtte han rejse hjem med toget og efterlade et skib til os. Det passer ikke rigtigt. Jeg sagde, hvis jeg havde bedt om, så havde jeg fået langt afslag. Så. Jeg husker, at hvert eneste år så glædede min far sig til, at sæsonen startede, og vi skulle ombord i Dannebrog igen. Far var i øvrigt, så vidt jeg forstår, en udmærket manøvrist. Altså, og han holdt af os, tager skibet til kaj selv, og det gjorde han med stor sikkerhed, og havde en vældig god fornemmelse for det. Og så manøvrerede skibet ind. Frederik den 9. var, da han blev konge i 1947, far til tre små prinsesser. Anne Marie, Benedikte og storesøster Margrethe. De der tidlige år efter besættelsen, der var noget ganske særligt over, at vi kom med Dannebrog, landets nye konge og dronning, besøgte disse byer. Og der var en stemning overalt, og en modtagelse så helt ovenud, pragtfuld og venlig og var. Det var en oplevelse for os børn. Jeg holder ganske forfærdeligt meget af Dannebrog. Jeg har tilbragt næsten hver eneste sommer her, siden jeg var 7.
Min far lærte os jo simpelthen at begå os på et skib, der hedder dok og ikke gulv, der hedder skot og ikke væg osv. Det var det, hørte med, og blandt andet også, at vi måtte selvfølgelig som børn gerne lege på dækket, men vi skulle passe på, far var altid efter os, at vi ikke kravlede op nogen steder, for det er altså det er havet og skibet er ikke at spøje med. Og så var der en ting til, vi måtte ikke sidde med farvekridt på dækket, og så kommer næstkommandanten efter, ja, vi må ikke svine på dækket, simpelthen. Til gengæld måtte dækket gerne bruges til at shippe på. Og det kunne man også gøre, selvom man var voksen, eller konge og dronning for den sags skyld. Det var deres færgetur i 49, og jeg tror, min mor synes, at alle disse herrer, der var med på turen, de trængte til lidt motion oven på alt den gode mad. Og så fandt hun på, at de skulle shippe. Mens dronning Ingrid nød at slappe af ombord med et strikketøj, havde kong Frederik sit eget helt specielle ritual. Spulebadet, som gik ud på, at kongen blev spulet med iskoldt vand fra en brandslange. Det gjorde han meget ofte, ja. Det gjorde han meget ofte. Også som, ja, ikke i dårlig vejr, men også samtidig, når vejret ikke var allermest strålende sol. Og han holdt meget af hårdt spulevand, så virkelig trygt på. Og vi andre, vi fik også samtidig spulebad på efter dag. Isbjerge og frostvejr. Spulebad skulle der til, også da kongen var med på Dannebrogs første togt til Grønland. Den første grønlandstur, det var i 1952, hvor skibet virkelig beviste, hvor godt et søskib det er. Det er ikke bygget til issalat, så man må holde sig på en hyggelig afstand af is, men det kan sagtens tåle søen. Der sejlede min far helt fra København og tilbage igen til København, og det var den næste sejltur, han havde med Dannebrog. Det betød enormt meget for ham. Og vi andre var jo fuldt med i begivenhed og glæder os over det. Dronning Ingrid tog turen frem og tilbage med fly, så hun kunne bistå sin mand under selve besøget. Prinsesserne måtte derimod undvære deres far i næsten halvanden måned. Og så er vi i København, hvor dronningen, der vendte hjem med flyver, møder med de tre prinsesser for at modtage kongen. Kommer han dog ikke snart? Ja, vi var ved at gå ud af vores grusgen. Det var nemlig ikke bare det, at vi glæder os til at se far komme hjem, men det var en overraskelse, som min mor havde fundet på, at vi ikke skulle vente nede på Gråsten, men tage op til København. Så vi vidste, at han ikke vidste, at vi stod der. Og dengang var der ikke noget, der hed mobiltelefon, så der kunne man have overraskelser i fred. Forældrenes overraskelse til pigerne var grønlandske nationaldragter, der blev prøvet ombord på Dannebrog. Sommeren inden prinsesse Margrethe skulle på kostskole i England, slappede hun af med familien på Dannebrog i den svenske skærgård. Og da hun året efter skulle hjem igen, kom familien sejlende for at hente hende. Det kan jeg huske, og det synes min far var meget, meget spændende. Det var første gang Dannebrog var på Themsen, og ja, som han sagde, vi følte os, da vi gik gennem Tower Bridge. Og det her samme har vi også tænkt, hver gang vi har kommet med Dannebrog til London, og der har vi været der nogle gange i tidens løb. Dronning Elizabeth, prins Charles og prinsesse Anne hilste på ombord. I forbindelse med tronfølgerparrets bryllup i 1967, kom kongeskibet ud på en ganske særlig mission for at vildlede pressen om, hvor de nygifte skulle på bryllupsrejse. Vi tager en tegle i løbet af sådan 2 døgns tid rundt om Sjælland, og så lagde Dannebrog sig på den anden side af Ven. Og der blev vi så mødt med jeg tror det var en motorpitterbåd, der gik ud og hentede os, og satte os i land på havnen, inde på Holmen, og så blev vi kørt ud til flyet den vej. Så vi ikke sådan med det samme afslørede, hvor vi skulle hen af, så vi... Og ved lillesøsters bryllup med den græske kong Konstantin blev Dannebrog også taget i brug. Første gang Dannebrog kom til Athen, det var da dronning Anne Marie skulle giftes, og mine forældre og hun gik ombord i Brindisi i Italien og sejlede sig et døgn til Athen. Det græske kongepar måtte få år senere flygte, da en militærjunta tog magten, og derfor skulle der gå mere end 40 år, før Dannebrog igen kunne bringe en dansk regent på officielt besøg i Grækenland. Sommeren 2006 er Dannebrog igen på vej mod Athen. Der er jo nogle utrolige scenerier, som
udspiller sig tidligt om morgenen, når man glider hen over et spejlblankt hav og ser solen stå op over bjergene der. Når vi sejler på officielle besøg i udlandet, så er det sådan, at Søværnet stiller et ledsagerskib til rådighed, således at vi kan opfylde sikkerheden til enhver tid for den kongelige familie dernede. Dronningen, som er fløjet til Middelhavet, er nu også ombord. Men det udelukker ikke, at besætningen indimellem kan nyde det gode vejr. Det bedste, jeg har prøvet på Dannebrog, det aller sjoveste, det er, når vi er nede i Middelhavet, vejret er rigtig godt, det er varmt, der er ikke for mange bølger, så stopper vi skibet i en times tid, åbner prinsesseluerne og hopper ud. Så skal vi bare ud og bade, og der har det rigtig sjovt en times tid. Og det er både de værnepligtige og befalingsmændene, der er ude og bade. Og vi har endda haft de kongelige ud og bade også. Så delte vi nærmest skibet op, så de fik styrbord side, vi fik bagbord side. Så havde alt det sjovt den dag. Og satan, det er koldt, mine ben, de var... Ja, det er meget koldt. Da vi var på vej til og fra Grækenland, der havde vi baderulle, så vi lå i stille på havet. Det var dejligt vejr, og ingen sø og ingen vind. Og så badede vi i Middelhavet. Ikke ringe. Vejret er også smukt, da Dannebrog stille glider ind i havnen nær Athen. Og på land har en skar danskere, der er bosat i Grækenland, taget opstilling for at byde dronningen og prinsgemalen velkommen. Dronningen har mange officielle opgaver i land. Blandt andet modtages hun i præsidentpaladset af den græske præsident. Men ombord er der altid vedligeholdelse og rengøring, der trænger sig på. Alle ombord her, de har sådan deres eget arbejdsområde og deres eget rengøringsområde. Vi er så to kongegaster, vi står for hele den kongelige afdeling. Og det er noget af et arbejde nogle gange. Der skal støves af, og der skal støves ud, og det er rundt i alle hjørner. Og der bliver virkelig set efter os, om vi gør det ordentligt. Jeg tror, min mor bliver stolt af mig. De går allerede og driller mig derhjemme nu. Så må man ikke puse sig nok til daglig. Op på dækket, så bliver man lånt ud hernede. Og nu kommer dronningen tilbage i dag, så skal den også skinne helt. Så der er kommet en masse saltvand på og fedtede fingre. Og... ja, helvedestrappen, som vi kalder den. Det kan sgu da kun være en rigtig gammel, ond oversergent, der har designet den her. Der er en eller anden, der har haft en sjov idé, at han skulle lave en masse vinkler og buer og skidt og møg i messing, som skal pusses konstant. Den er rigtig træls. Den er rigtig flot, den er rigtig gammel. Jeg kan ikke lide den. I dag har vi jo været ude og afprøve et af vores fartøjer. Det, der hedder Krone 2. Og det er sådan, at når vi ligger inde et eller andet sted, så afprøver vi altid vores fartøjer, således at vi tilsikrer, at de altid kan sejle. Det vil være herrene. Når man sætter sådan noget ud, så skal alting helst foregå i ro og orden. Så derfor er der ikke noget skrigeri. Der er ikke nogen, der råber hinanden. Folkene ved, hvad de skal lave, og fartøjet kommer ud, og vi afprøver det. Og når vi er godkendt det, jamen, så kan vi hive det op igen. Og det er jo kanonvejr, ikke? Så det er lidt hårdt at være soldat i øjeblikket. En af dagene i Athen stiller særlige krav til, at alt skal klappe ombord. Der skal nemlig både afholdes pressemøde og stor reception på agterdækket, og de to arrangementer skal foregå i umiddelbar forlængelse af hinanden. Lige nu befinder vi os på agterdækket, og det her lille stykke af agterdækket, det er det, vi kalder hakkebrættet. Og der skal vi have lagt en hvid dørk på. Det er lidt af et hårdt arbejde, det skal gøres ret tit. Men det skal gøres, fordi, som I kan se, så er der nogle huller i dørken, så vi kan ikke have fine damer med høje hæle til at gå rundt herop, når der er reception. Så derfor sætter vi den her på. Vi er i gang med at lave en reception til dronningen og prinsen. Det bliver 1.500 mennesker. Og de skal have lidt kanapéer, lidt ostestænger og lidt skåret gulerødder. Og det er så det, vi har gang i her. En lille laksemus med gorgonzola og persille. Og så har vi lidt andet, hvor vi har en lille æggemus. Men inden receptionen kan gå i gang, skal regentparret mødes med den danske og den græske presse. Kan deres majestæt beskrive, hvordan de oplevede det at stå på Dannebrog og sejle ind i havnen ved Athen?
Ja, det var en dejlig oplevelse. Det var så smukt, og jeg synes, det var betagende at komme her igen med skibet. Vi var her jo med skibet i sin tid, da dronning Anne Marie kom hertil til sit bryllup, og der var jeg med ombord. Og det, der gik mange tanker til den gang, men også mange glade tanker, fordi jeg har nu i de sidste 2-3 år kunnet se, hvordan min søster og svoger har kunnet komme tilbage her til Grækenland og færdes her ganske frit og komme, som de vil og når de vil. Og jeg kan se, hvordan de trives i den grad, de er. Ja, jeg tror, de er blevet 10 år yngre væk to. De er simpelthen så glade. Pressemødet er slut, og så skal det ellers gå stærkt med at få gjort agterdækket klar til receptionen. Så er vi i det kongelige bibliotek. Der kommer en bibliotekar ud og får sat bøger ind efter hver område, vi er i. Sådan lidt for at forklare dronningen, hvis der er nogle specielle områder, vi skal se, så hun er lidt forberedt. Når vi så har reception, så laver vi det om til garderobe, hvor mit job, som ellers er elektriker, bliver at skal stå her i garderoben, blandt andet, og tage imod jakker og sådan noget. Normalt, når vi er på statsbesøg i udlandet, så har vi altid, prøver vi at have en reception for danskere, der bor i det pågældende land. Og da vi nu havde Dannebrog med til statsbesøg i Grækenland, så havde vi den reception for de danske, fortalsvis danskere fra Athen. Den foregik som bor her på Dannebrog, og det var jo bagende varmt, så foregik på dækket altså. Okay. Serveret for dronningen og en 150-80 af hendes nærmeste kammerater hernede i Grækenland på agterdækket, hvor der ikke er så hulens meget plads. Sådan noget med at kante sig frem og sådan noget. Og det er varmt, så vi blev også dubbet et par gange på panden af nogle af gæsterne, så de synes, det så hårdt ud. Det var det også. Det var sjovt. Hvad er det sket med det? Jeg har brækket min arm. Lige før vi kom. Lige før vi kom. Ja, så vi må slæve den helt fra Korfu. Ja, vi har simpelthen slæbt fra Korfu. Hvad gjorde de i Korfu? Jeg bor på Korfu. Ja, de bor på Korfu. Vel, tak for i dag. Så gør du, Mikael. Efter yderligere nogle dage sejlads i det græske øhav, vender Dannebrog stævnen hjemad. Forud venter flere store opgaver i de hjemlige farvande. Blandt andet skal kronprinsparet til Bornholm med prins Christian. Kronprins Frederik blev født den 26. maj 1968, på Dannebrogs fødselsdag. Og han var med ude at sejle, fra han var helt lille. Også i 1972, hvor hans mor netop var blevet dronning og havde overtaget skibet efter Frederik den 9. Nogle af de mange sjove minder som barn, det var, når vi var ombord, så fik vi sådan en hvid uniform, ligesom gasterne har ombord. Og en hat også, hvor der stod Dannebrog foran. Og så var vi tit ved til mønstringerne, morgenmønstringerne her på fordækket. Og så var vi med til at skrubbe dæk og lægge togværk sammen og sådan være med på sådan de sådan basale ting for som sådan lille to små knejder kan få lov til. Det var ikke noget med at hænge ud over reglingen, men det var i hvert fald der skruer afløbende her på siden af skibet og altså sådan vi indgår lidt i noget form for mønstring. Det husker jeg helt klart tilbage som noget spændende. Ikke? Vi havde en hovmester engang, som plejede at skræmme livet af min bror og jeg helt nede i Lakajmæssen, som ligger et godt stykke nede i bunden. Der er sådan et træskakt, og så kan man gå ned ad en lille bitte lejder og ned til et proviantområde, som ligger næsten ligesom til nærmest i et hus, ville minde om en krybekælder. Der kan jeg huske, at den hovmester, han bildte os jo ind, der var et monster dernede, der hed Tang Rasmus, og ham skulle man passe på. Så det kan jeg huske, det gjorde os lidt bange, og en gang kan også, han lukkede os dernede en gang også.
hvor vi synes, det var lidt spændende. I 1976 begav Dannebrog sig ud på en meget lang rejse i forbindelse med fejringen af USA's 200-årsdag. Det er nok den allerlængste tur, Dannebrog har haft. Det var jo også spændende at opleve. Vi fløj over, men skibet sejlede over og lå så og ventede på os i Norfolk, Virginia. Og efter at have været med ombord på turen til Washington D.C., ankom dronningen som den første regerende monark nogensinde, sejlende til regeringsbyen. Derefter mødte min bror og jeg, vi mødte Dannebrog i de karibiske øer. Der kan jeg jo så fejre min fødselsdag der med noget sidst i maj selvfølgelig. Og det var sådan en oplevelse, som for en 8-9-årig dreng var ret stor. Og det var varmt, og det var noget med at dykke og snorkle og lege skattejagt på stranden på sin fødselsdag. Det var så meget spændende altså. Men det har ikke været en lige afslappet og varm oplevelse, hver gang Dannebrog har været afsted. Især de mange togter til Grønland og Færøerne har sat de kongelige sødygtighed på prøve. I 1978 var prins Joachim og prins Frederik med på turen til Færøerne. Der var de med første gang, og der havde vi sådan et dårligt vejr. Rigtig dårligt vejr. Koldt og vådt og mad og hård blæst havde vi på vejen op til. Men drengene var ikke bære for noget. Og det viste sig, at de blev ikke sporsøsyge. Første gang min bror og jeg oplevede en rigtig hård søgang. Men der var rimelig stormfuld nord for Skotland, hvor vi sejlede med hele vejen op. Der lå skibet næsten underdrejet i 12 timers penge. Og der fik vi vores dåb, og det blev heldigvis ikke søsyge nogen af os. Og havde selvfølgelig ikke en fest, men jeg synes, det var meget spændende. Hele skibet lå sådan lukket næsten ned, og jeg husker, alle møblerne lå over i forskellige hjørner, alt efter hvor skibet duede til. Nogle år senere løb kongeskibet igen ind i voldsomt vejr. Denne gang på vej til Grønland. Efter en hård sejlads ankom Dannebrog til Jakobshavn. Men da det viste sig, at storisen gjorde det umuligt at sejle videre til Uummannaq, måtte regentparret flyve det sidste stykke. Ombord på Dannebrog tjekkede der senere på dagen en telefax ind fra dronningen, hvorpå hun havde tegnet en tropeø med sol og palmer og ledsaget den med ordene: "Her er vejret da dejligt." Og da vi så kom tilbage igen, så havde jakaptajnen, chefen for skibet, så fået den udmærkede idé, at han og alle officererne havde klædt sig i deres hvide truptøj, og så havde vores kok lavet en sådan en isklump med en ananas, der skulle forestille en palme i. Og så modtog de også med punch, med sådan altså vestindisk punch. Som voksen har kronprins Frederik ombord på kongeskibet gennemgået en uddannelse i praktisk navigation. Det var specielt et togt, hvor jeg var med som, hvad skal vi sige, officer og boede heroppe på togt til Færøerne. Det tog 3 dage at sejle op, så det var god navigationstræning og sejltræning for mig. I løbet af sommeren når regentparret at besøge en række jyske byer. Blandt andet sejler Dannebrog til Limfjorden. Struer og Holstebro havde man valgt, at gardehusarerne skulle med op, og der skulle være karetkørsel osv. Og det er jo med til at gøre det ekstra festligt osv. Og når man nu har gardehusarerne, så kan man jo efter min mening også lige så godt bruge det. Når dronningen er på top med kongeskibet, fungerer det flydende slot både som repræsentationslokaler og som privat hjem for den kongelige familie. Omkring halvdelen af Dannebrog udgøres af den kongelige beboelse. Hele den kongelige del af beboelsen er fantastisk og enestående. Og selvfølgelig det vidner måske mest om Dannebrogs alder. Altså med træpaneler og sådan gamle lamper, men stadig jo ting, der fungerer, og så bare skal have skiftet nye pærer ud en gang med. Hallen, som er beboelsens midtpunkt, bruges både til modtagelse af officielle gæster og rent privat.
Der mødes vi oftest, for, vi samles før måltiderne. Det er også et sted, hvor man sidder meget. Det ligger midt skibs, og det vil sige, det er et forholdsvis roligt sted i skibet. Så hvis det er rigtig dårligt vejr, så har vi sommetider siddet på dokken, for ikke at alting falder ned af bordene. Så vi har simpelthen også spist derinde, siddende på dokken, altså på gulvet, vil man sige i land. Det er sådan en særlig foretagelse. Gulvtæppet blev lavet for en del år siden, efter mit forslag. Det er ikke så meget i selve hallen, men i gangen op til spisesalonen, der forestiller det Øresund fra Kastrup til Kronborg. Det er simpelthen søkortet, der er forenklet tegnet op. Fællessalonen, det er faktisk nærmest som en stor opholdsstue, hvor man kan slap af, man kan hygge sig, man kan få kaffen. Og der er også det berømte klaver dernede, som jævnligt bliver brugt. Flyet, det var der helt tilbage til Christianitines tid. Don Alexandrine spillede jo klaver og med glæde. Så det var helt naturligt, at man skulle have et fly. Der har vi så også et fast bridgebord, som kan være meget rart ting. Det er i hvert fald ikke praktisk at slå et bridgebord op i dårligt vejr. Så er det ved, at det står fast på dæk i dokken. Fra fællessalongen kan dronningen gå direkte ind i sit arbejdsværelse. Jeg har egentlig ikke lavet noget om på indretningen, udover at et lille rundt løst bord er blevet erstattet med et lille skuffedarium, som jeg kan have tegnegrej i og sådan noget, hvis det er nødvendigt, når vi er på længere ture. Ellers er det skrivebordet, som min farmor og siden min mor havde det. I bagbordsiden af skibet ligger også prins Henriks arbejdsværelse. Det var vist oprindeligt, da skibet blev tegnet, beregnet til kongen. Men Christianitine var en noget konservativ herre, og hans havde haft den vane, at hans lokal lå i styrbordsside. Derfor valgte Christian den 10. et andet arbejdsværelse. Det var meget, meget mindre, men så var der det her store godeluk af, og det blev så udstukket til kronprinsen, altså min far, som naturligvis beholdt det, da han blev konge. Det er det, der hedder et sladderkompas. Sådan et blev hængt over skibers køje, så kunne han se, om de styrede den rette kurs, selvom han ikke var på bord. Kom, han gør lidt. Her vi får gang. På øverste dæk ligger rygesalongen. Vidunderligt rum, som med udsyn til begge sider, og som vi altid holder mad af. De møblerne er stort set de samme som oprindeligt, men de har selvfølgelig haft en serie af forskellige betræk i tidens løb. Og det seneste betræk, det er noget, som jeg har sat på for ikke ret mange år siden, hvor jeg fik en yngre dansk kunstnerinde til at trykke nogle stoffer til sig. Flere steder ombord har dronningen selv broderet de puder, der står i møblerne. Ja, det er sådan lidt morsom tidsfordriv, jeg har lavet. Så de er kommet til inden for de seneste år her. Med motiver fra vejr og vind og salas op mod Færøerne og salas Grønland. Og hvor man sådan lidt ellers skal komme for lyst til. Så er vi kommet nederst til skibet, hvor 14 af de 35 værnepligtige de bor, og hvor jeg også bor, hvor jeg har mit bitte ydmyge hjem. Jeg har alt i mine tre skaber, mine tre skuffer. Jeg har også lige fjernvarmerør, hvor jeg så lige har min sko til at hænge op under. I de tre skab skal jeg have alt mine sager, alt fra mine private ting til tre paradeuniformer, tre arbejdsuniformer, to par sikkerhedssko, to par almindelige paradesko, toiletgrej, ja. Alt, hvad jeg skal have, undertøj, bukser, vi skal have vores redningsvest i vores køje. Ja, så skal vi have vores personlige ting. Gerne lidt billeder af familien derhjemme, og når man så trækker for, så er det ens privatliv, altså. Når vi er fri, det er jo meget begrænset, hvad man kan lave her ombord på et skib. Meget indlukket, så... Men vi har et kafeteria, hvor der er... Det er proppet med alt, hvad de kan finde på, vi kan lave. Der er brætspil gemt under sæderne, der er to fjernsyn, der er PlayStation. Hvad som helst, for at få tiden til at gå. Kongelige, de spiser kun af sølvtøj.
og til nød muselmalet, hvis det er. Når vi så skal bruge det, så går man ud og tager det, man skal have, og tit og ofte, når vi laver til dronningen og prinsen, så er det jo en 6-7 fade, som er fra 1500-tallet. Vi har sådan små kopper, som koster 1200 kroner stykket. Og så, selvom de er muselmalet, så har de sådan en lille twist, hvor der faktisk også er en guldkant på, så de er sådan lige gjort lidt ekstra fine. Og så når vi har receptioner, vi havde egentlig i går, hvor vi så fik at vide i morges, at vi mangler en sølvske, og enten så må man tage samtlige affaldssække op på fordækket og lige sprætte dem op og så se, om den ligger dernede, eller så må man lige gå hele skibet igennem igen. Og der er ingenting, der forlader skibet, indtil den er fundet, og sådan er det bare. Vi har en stor spisesalon, hvor vi kan sidde temmelig mange omkring bordet. Spisesalongen er specielt ved, at det er det eneste rum i skibet, der går fra side til side. Skibet er 10,4 meter bredt. Spisebordet og stolen er lavet til det gamle Dannebrog, og mener jeg er lavet med i vestindisk mahogni. Når der er kongelige ombord i skibet, så spiser jeg alle måltider sammen med dem dernede. Jeg tror, vi kommer hele horisonten rundt, for at bruge et godt maritimt udtryk. Der bliver snakket meget kultur, og der bliver snakket meget fagligt, og der bliver snakket meget salas, og kommende programmer bliver diskuteret. Min mand spurgte mig en gang, om jeg ikke kunne tænke mig at lave noget, vi skulle have malet om i spisesalongen, og så sagde han, hvorfor kunne du ikke lave noget til væggene der? Og så tænkte jeg, jamen, hvis jeg får en sådan en bestilling, og så er min mand, og så til skibet her, så vil jeg da gerne. Regentparret, de kan godt lide at spise sådan en klassisk fransk mad, uden alt for meget pynt, og sådan hele tiden holde det enkelt og simpelt. Nu skal de have jomfruhummer og så bare mayonnaise til, hvis jeg selv skal sidde og pille det og sidde og rode lidt med det, og sådan hygge sig med at spise maden der. De elsker utroligt stærk mad og krydret mad. De spiser utroligt meget chili og ingefær i store mængder. Op til 2 kilo på 14 dage, så det er virkelig meget. Vi har vores bager her ombord, som står tidligt op hver morgen, og så begynder han altså at lave brød til dagen. Han bager til de værnepligtige, officerer og sergeanter, og så har han også til dronningen og prinsen og 500, som må være ombord i den kongelige familie. Vi falder sådan meget godt i hak, bagerne, altså også kokke, og der er jo blandt andet musikken. Det er sådan lidt, nogle gange så bliver det til lidt hård med salg, så det er sgu, det er meget fint. De kongelige hunde, de får stort set lov til at rende mere eller mindre rundt over det hele. De er ikke så glade for at gå på trapper, så derfor kommer de ikke ned til os. Men ellers så er det stort set bare et stort legeplads for de hunde. De kan bare rende rundt, hvor det passer. Så de må sgu have det sjovt egentlig. De trives meget godt ombord. De synes måske samtidig, at hvis vi skal være længe i søen flere døgn, så har de lidt svært ved at forstå, at de godt må visse steder på dækket, men ikke må inden. Den slags ting, som hun jo skal jo af med det, der kommer ind og ud igen. Men de fleste ture er ikke så lange jo, så vi... Og vi har dem aldrig med op til færgen og fra Grønland. Det ville være helt meningsløst. Heller ikke nogen gode idéer at tage hunden med derop. Det er bare brug af det. Det er sådan, at jeg nok på ryggen, der skal vi løse på maven. Væk turen med kronprinsparet, de fire byer Aarhus, Aalborg, Odense og Sønderborg, som vi besøgte kort tid efter bryllupet, det er nok noget af det største, jeg har oplevet. Ja, det var helt særligt. Det var første gang, at kronprinsessen og jeg skulle ud og være sammen i noget, som var vores foretagende. Og det var så dejligt at sejle om sommeren i danske farvand, og det var dejligt at stå ind i de danske købstæder, de større danske købstæder. Og der er altid en meget, meget, meget flot og meget overvældende modtagelse fra lokalsamfundet. Det her skib spreder enormt glæde, når det kommer frem i Danmark, specielt i Danmark.
Og det spreder heldigvis også glæde og anerkendelse i udlandet også, når der kommer frem. Det er jo simpelthen verdens flotteste jagt. I 2004 nåede de nygifte også en tur til Grønland. Og her udviklede besøget sig igen til et rent triumftog. Inden Dannebrog nåede så langt, måtte de ombord, der ikke tidligere havde passeret den nordlige polarcirkel, dog igennem polardåben. Det vil gå ud på, at man får smurt noget i hovedet op i døbet, og Neptune og hans kone kommer ombord. Da jeg var ung, der var det nu kun med mændene, der fik en rigtig polardåb. De damer gik fri, men det gjorde kronprinsessen ikke for 2 år siden, da hun var over polarlinjen for første gang. Hun er ikke bleg for noget. Der må jeg så sige, at kronprinsen var ganske loyal, for han foregav, at han havde glemt sit bevis, og så må man jo igennem proceduren en gang til. Der er så den finte ved det, at vi i forbindelse med det laver et specielt diplom, som dronningen underskriver. Så alle dem, der var med på den tur der, de har et polardiplom, som hendes majestæt dronningen har underskrevet. Sommeren 2006 er kronprinsparet og lilleprins Christian på vej til deres første officielle besøg på Bornholm. At kronprinsessen og jeg selv har fået mulighed for at låne skibet til at foretage et par togter. Det vi er ved at begive os ud på i dag er det andet togt. Dejligt. Så husker man sig selv gående her og spule de her afløb for 30 år siden, og nu står man her med sin første fødte også og sin kone, og det føles meget meget rigtigt og meget naturligt. Skat. Kronprinsen er jo blevet sømand med tiden i allerhøjeste grad, så han trives ombord. Jeg tror, at det har været medvirkende til, at han til slut også blev søofficer, og ikke kun på landjorden. Fordi han har kendt Dannebrog, siden han kan huske. Og han har et lige så varmt forhold til skibet, som jeg og prins Gemalen, så den tradition skal nok fortsætte. Nede ved Stromboli, vulkanen nede ved Sicilien, der fik vi anbragt skibet ved solnedgangstid. Så vi havde søen forud og vinden forud, så vi sejlede stille og roligt på gabbrus, og så stod vulkanen lige bagud. Vi sad nede bragte, da vi så udbrud fra vulkanen og så videre. Jo, jo. Ej, godt. Så prins Gemal, han var en lille smule imponeret over, at vi havde fået det hele til at passe sammen. Det kunne godt lide, ja. Det er så fint. Et andet sted ombord har en af de værnepligtige netop fået sit livs oplevelse. Jeg står ude i kabysen og står og snakker lidt med kokkene, og så kommer Barnipin ud for at skal lave noget aftensmad til prins Christian. Og så sætter hun ham så ned på gulvet, fordi hun har lige brug for at have begge arme. Og så er der lidt beskidt ned på dørken, og så har det ikke så godt med, at folk kommer rendende hele tiden. Så jeg spørger, om jeg ikke skal passe på ham i stedet for. Og det siger hun ja til. Det synes hun er en god idé. Så er der også lidt underholdning i stedet for. Så rendte vi lidt rundt og lagde lidt fodtog og kiggede lidt på skibet, sådan, mens hun fik lavet den aftensmad. Så det var en sjov og dejlig oplevelse i hvert fald. Så var vores forvaltningsofficer, han nåede lige at tage et billede af ham, det ved jeg ikke. Så var det ikke lige nu herfor, mens der blev lavet mad. Nå, så var han heroppe? Nej, jeg var siddesmæssen. Nå, jeg var siddesmæssen. Så han var simpelthen så stolt, da han var nede, ikke? For så... Hvor er det? Hvor er det? Det duftes der. Titit. Udover prins Christian har kronprinsparet også taget deres hund Siggy med ud at sejle. Hvad Siggy laver? Siggy. Hvad sker der? Som så aktivt. Ja. Kom, Siggy. Hun ser lidt usikker ud. Ja, hun
man lidt forvirret, ikke? Der sker så mange ting. Ja, jeg tror på ham. Jeg forklarer det bedre, end jeg havde troet. Læg råd styrbord hele over. Styrbord hele over. Rådlægger styrbord hele over. Solskinsøen lever ikke helt op til sit navn, da den lille familie ankommer. Det er så mærkeligt. Og for en kommende konge er det ikke spor for tidligt at lære at vinke til folket. Selvom de kongelige er gået fra borde, er der nok at se til for dem, der bliver tilbage. For eksempel har forvaltningsofficeren et bijob som frisør. Har du tid til at sidde der, eller hvad? Nej, ja, han er ikke tid. Han skal have en reception i aften, ikke? For 100 mennesker, men... Ja, så skal han selvfølgelig også ordentligt. Han skal også ordentligt ud, jo. Ja. Og det, jeg tror, det er tre gange nu, du bliver klippet, ikke det sådan? Det er ikke meget galt. Nej. Hvorfor er det egentlig det er dig, der er frisør her? Jamen, det er jo... Jeg er uddannet frisør for 40 år siden, og så var der jo en mulighed for at holde det lidt ved lige her på Dannebro. Så jeg har klippet Dannebros gaster i 15 år, så det er blevet til over 1000. Trappen, som alle benytter, når de skal i land eller ombord på skibet, kaldes falderebet. Og det er de værnepligtige, der på skift står vagt ved falderebet, for at sikre, at kun de rigtige kommer ombord. Det der udtryk, der hedder lige på falderebet, det betyder så, at dronningen er lige ved at gå for borde, prinsen er lige ved at gå for borde, altså lige på falderebet, det betyder, at vi skal være klar, fordi de smutter altså lige om lidt, eller de kommer lige om lidt. Dannebro ligger i Bøje i Københavns Havn, og sæsonen er ved at være slut. Vi laver altid et gruppefoto, hele besætningen på fordækket, hvor vi bliver stillet op, og så bliver vi fotograferet sammen, og når vi så den dag, hvor vi så går fra borde, hen på sensommerne i september normalt, så siger vi farvel til hele besætningen, og de får så været et fotografi af os alle sammen samlet, det vil sige, besætningen, det værnepligtige mandskab og de første officerer og prinsgemalen og mig. Så næstkommanderende, så er der plads til prinsen og dronningen, så chefen, så Doc og TKO. Det at have et billede med alle drengene og så selvfølgelig dronningen i midten, det vil være en stor oplevelse. Man kan altid hænge det op, og så kan man vise det til sine børn en gang, når man bliver gammel, og så sige, at far han var altså med ude at sejle med Dannebro. Gruppefotoet, det bliver sådan et af de helt store minder, man har tilbage, når man kommer hjem igen. Sådan et stort billede med alle fra skibet på, alle ens kammerater og ens overordnede. Og så også lige hovedpersonen, dronningen i midten. Det bliver sådan noget, ens forældre også bliver meget stolte af. Og så er det sgu også lidt specielt at have stået 2 meter fra dronningen og prinsen, og så stå så pænt ud. Det er da lidt specielt. Det er der ikke mange, der får lov til at prøve. Så. Det er lidt mere en klassebillede. Det er 9 måneder af ens liv, som man aldrig vil glemme. Aldrig. Det er heldig med vejr. Goddag. Ja, det var meget heldigt, at det ikke regnede. Ja. Sommerens togt er slut. Og selvom dronningen så sent som dagen før er blevet udskrevet fra hospitalet efter en brokoperation, har hun valgt at møde op for at få taget ordentlig afsked med besætningen. Er I klar? Kan I huske, at vi øvede i morges? Og I skal give majestæten håndtryk. Prinsgemal, kejder op.
gør honnør, siger vel deres majestæt, vel deres kongelige højhed, gør honnør og rør. Vel deres majestæts besætning er mødt. Viva rør! Det er altid en vemodig dag for prinsgemalen og mig, når vi må sige farvel til Dannebrogs besætning og takke for den sommer, der er gået. I år er det noget særligt, fordi vi har været så langt omkring. Og jeg tror, at alle har haft nogle gode og spændende og udfordrende oplevelser. De har været virkelig langt. De har set fremmede himmelstrøg. De har set både blåt vand og gråt vand. Og jeg vil håbe, at de minder, de har fra Dannebrog, vil være noget, de i fremtiden vil være glade for at se tilbage til. Jeg vil ønske enhver alt det bedste i fremtiden og sige tak for i sommer. Vel deres majestæt.